For i helvede er... Hold nu kæft, mand. Stop så. Anyways, velkommen til alle sammen. Mit navn er Dugi, og ja, det her det er som I forhåbentlig kan se i Minecraft. Det ser ud til... Jeg tror det her er det første gang jeg har prøvet at spawne under vand. Det fandt mig aldrig sket for mig før. Egentlig en sjov ting med Minecraft. Jeg synes altid man ender med at spawne af sådan nogle sjove steder. Og hvordan i helvede kommer jeg op? Jeg bliver nødt til at finde ud af hvor jeg er henne. Det her det giver ingen mening. Anyways, som jeg var ved at sige før, velkommen til min Minecraft Let's Play. Det er første episode det her i en forhåbentlig kørende Let's Play med Minecraft. Det er et af mine yndlingsspil, og ja, man kan vel sige, at jeg er inspireret af mange mennesker til at gå i gang med min egen YouTube-kanal. Det er den første video, jeg lægger ud. Forhåbentlig ikke den sidste. Det vil sige, jeg ved, det kan tage tid at komme i gang med alt sådan noget her, men jeg vil give den tiden. Jeg går efter det. Jeg vil prøve at lægge en video ud hver dag. Til at starte med, så bliver det formentlig den her, vi kører videre på. Jeg skal sige allerede fra starten af, hvis der kommer referencer eller ting, I muligvis har hørt andre YouTubere sige, skal I ikke tro, at det er fordi jeg efterligner. Det gør jeg ikke. Det er bare det. Jeg har en tendens til at opfange ting, andre folk gør, accenter, kendetegn, alt muligt lort, og så bare, ja, jeg kan godt finde på at komme til at efterligne andre folk. En smule. Jeg vil prøve at holde det sådan så originalt som muligt. Jeg ved ikke, men ja. Hvad skal man sige? Bare så I på forhånd ikke tænker, han prøver bare at efterligne alle de andre, bare fordi hvis vi kan lide den, så kan vi lide ham. Nej, det skal I ikke tænke. I skal gå efter, hvad jeg gør. Og forhåbentlig er det det, vi kunne lide. Sig mig lige, hvad helvede er det her for et sted? Ja, jeg laver en vandby. Au for. Men udover det, så... jeg sgu ikke rigtigt, altså... selvfølgelig, jeg går efter det her, fordi jeg kan godt lide at sidde og spille computer, jeg kan godt lide at, som man siger, opføre sig som en komplet idiot, mens jeg gør det. Og med det sagt, så er jeg en af dem, der bare får det sjovere, når andre har det godt med det, man laver. Jeg kan godt lide at hjælpe folk, jeg kan godt lide, at alle andre, de har det godt. Den nemmeste måde for mig, det er via det her. Det er det, jeg gør. Man kan sige, jeg vil da håbe, at når folk de opdager de her videoer, at der er nogen, der kan lide dem. Og hvis de kan, så går jeg ud fra, at de også vil vise det. Men som jeg var ved at sige før, det kan godt være, at jeg kommer til at efterligne andre, men bær over med det, det er ikke noget, jeg gør med vilje. Det er noget, jeg kommer til, og forhåbentlig kan jeg da finde på mit eget. Det ville være lidt nederen, hvis jeg ikke kunne, men jeg regner positivt med det. At der kommer et eller andet, sådan, der er mig, som man vil sige. Jeg tror også en anden faktor, der ligesom har afgjort, at jeg begynder på det her, det er, at jeg synes, at det danske community inden for gaming, de kunne godt bruge lidt ekstra YouTubere. Det største, det er jo selvfølgelig, starte ud som, ja, engelsk, altså, men problemet er bare, at jeg føler mig ikke sikker nok på det punkt, og jeg tænker også, at jeg, ikke personligt, men jeg ser en masse danske YouTubere, og ja, tænker, at jeg synes godt, vi kunne bruge nogle ekstra, og så frem med min stemme ikke irriterer folk alt for meget, så jeg også mene, at jeg håber da i hvert fald, at jeg vil kunne underholde folk lige så meget, som så mange andre kan. Men som sagt, jeg er blevet inspireret af rigtig mange. Jeg tror, det bliver åndssvagt, hvis jeg begynder at bruge navn nu. Det tror jeg sådan set heller ikke, jeg behøver, men altså, ja. Jeg tror sgu ikke rigtig, jeg kan finde på så meget andet at sige lige på det punkt lige pt. Vi fortsætter bare den her lille let's play her. Jeg fandt ud af, at det sted, jeg gerne vil være, er der jo ikke et fucker skid træ, mand. Så hvad laver den? Så derfor så vælger jeg at gå, jeg skal lige samle lidt her.
Det er meget jeg får brug for, men jeg skal i hvert fald have noget ned. Og jeg skulle samle noget jord også, det ser ud. Jeg ved ikke om det er ler eller hvad fanden det er grundlaget dernede, det bygger på, men altså. Kom så. Ned lille træ, ned til mig. Ned og blive fin. Tak skal de have. Dig kan vi bruge. Lad os se, der. 1, 2, 3, 4. Hvad var det? Jeg vidste det! Tak igen. Store trækud. Lad os lige se. Der. Jeg ved ikke om jeg skal vente på at det lort det falder ned, eller hvor længe det bliver der. Jeg får sige sådan der, så kan jeg formentlig begynde nu. Jeg skal også finde noget frisk græs på et eller andet tidspunkt. Ellers så tænker jeg, at vi kommer ikke særlig langt. Falde. Au for helvede. Det var ikke lige just den smarteste idé, det der. Kom så, løb de fede dyr. Og vi siger der. Så er det tid til et hov. Sådan der. Kom her. Fandens til pinde. Lad nu være. Tak skal de have. Lige. Og en lille skørvel. Tak skal de have. Og hov. Og sådan en der. Tak så siger vi. Så. Lad os lige se, hvad fanden skal vi egentlig begynde på. Jeg tror ikke, jeg har nok træ nu. Det minder mig om. Kan man plante? Nej, det kan jeg tænkte nok. Hvad er det her? Det er bare red sand. Jeg troede, det var jord. Hiss off. Jamen, så ved vi da, hvad vi skal. Vi skal finde jord. Ikke ligefrem fordi det er en mangelvare, men altså det. Op igen. Men det skal så også, nu vi er i gang med det her, siges, at det kan godt være, at jeg lyder lidt nervøs i starten, eller jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal sige, men det er kun af hensyn til, at jeg lige er startet, så jeg ved ikke sådan rigtigt, hvordan man kører sådan noget her ordentligt op. Jeg har en server sammen med nogle andre guys, men ja, det kræver ligesom, at jeg kan overtale dem til også at være med lidt. Det her er en single let's play, så det bliver kun mig her på. Forhåbentlig bliver den da bare en smule interessant at se, hvad det er, jeg finder på. Jeg har ikke nogen planer for, hvad der skal ske med den i PT. Altså, jeg tror, jeg kører den vel så langt, som jeg kan. Pis. Nå. Jeg gider ikke lave en ny egentlig. Det kunne være, at jeg skulle tage noget af det her med, nu vi er i gang. Sten, det er altid godt at have. Det er altid godt at have sten. Han kan man altid få brug for. Jeg skal også sige, hvis der er nogen, der på et tidspunkt opdager de her videoer, det håber jeg, der er, ville det være rigtig rart, hvis folk lige gad eller kunne hjælpe med at forklare, hvordan det er, man får sat et facecam op. Det på et eller andet tidspunkt regner jeg med, at jeg gerne vil bruge det, men jeg har ikke helt så, hvordan man placerer det. Så vidt jeg kan forstå, så kræver det noget separat optagelse. I don't fucking know. Jeg ved bare, at det virker ikke som det nemmeste i verden at gøre. Det er det sikkert også bare meget at løbe til det. I don't know. Det vil jeg også gerne have hjælp til. Så det vil i hvert fald være fedt. Men indtil da, så vil jeg sige, hvis bare der er nogen, der på tiden lægger mærke til, hvad jeg egentlig laver, så er det stort i sig selv for mig. Men i måndskyld, hvis det er, at ja, at der ikke sker så meget snakmæssigt. Jeg skal lige sådan ordentligt i det her, og det kræver, at jeg ved, hvad jeg skal sige. Jeg er ikke helt sikker på, at det her det er det bedste sted. Jeg har også brug, jeg tror, jeg får brug for et sted